Jysk Pokeball. Lad os komme i gang. Hej venner. I dag skal vi lære at lave en... Ja, det bliver altså pifrægt. Det bliver pifrægt. Vi skal lære at lave pølsemix i vores airfryer. Og den her opskrift, den kommer til at tage et kvarter, fra vi går i gang til vi er færdige. Så det er altså rimelig let at lide til. Jeg har nogle rigtig gode pomfritter, faktisk det bedste. Så har jeg tre slags pølser. Igen, du kan køre med de pølser, du har lyst til. Og pomfritterne, du kan også bare tage de pomfritter, du har lyst til. Du behøver ikke at skulle finde sådan nogle her. Så har jeg remoulade og bernæs. Jeg vil ikke lyve for jer, det her det er en købebernæs. Tænker formålet, det er pølsemix, det skal være. Så har vi ristet løg. Jeg har lidt syltet agurker. Det er syltet med en syltelag, der har været kold, derfor er det grønne, så det er altså syltet agurker, vi har her. Ketchup, curry, lidt tiracasauce og et stykke løg. Lad os starte med at sætte vores pomfritter over. Går herover til vores airfryer. Åbner den der. Bum. Og siger to. Vi skal også med her. Sådan. Deler den lidt ud. Så lukker vi. Vi giver vores pomfritter 15 minutter ved 190 grader. Sådan. Nu har vi travlt. Nu skal vi lave resten færdig. Det jeg gør nu, det er at jeg tager min kaj. Og det kommer jeg hen over min ketchup. Så tager vi lige vores sirakasauce. Det ryger også hernede i. Du kan godt undvære sirakkerne. Jeg synes bare, det er så lækkert, når det er, at det her det bliver sådan en spicy curry ketchup. Så rører vi lige det hele sammen en gang. Bum. Den sætter vi til side. Vores agurker sætter vi til side. Så tager jeg en løg. Og den skal vi hakke. Den tager vi lige og hakker fint. Sådan. Da jeg havde min første grillbar, der sætter jeg pølsemix på, og jeg vidste ikke, at det var sådan en ting fra Fyn og Jylland. Jeg troede også, at man kendte til det her i København. Vi solgte ikke noget af det. Altså, det blev aldrig bestilt. Lige indtil en dag, så væltede det ind med politifolk. Altså, der var så mange politibetjente, der kom ind, og det skulle alle sammen have pølsemix. Der var åbenbart et eller andet, der havde tweetet om den. Og alle jyske politibetjente i København, altså jeg troede seriøst, der var noget galt, da jeg kom til min forretning nogle gange, der holdt bare politibiler og folk i uniform, de stod i kø. Så fandt vi ligesom ud af, at det åbenbart ikke var så normalt, og det er meget mærkeligt. Selvfølgelig skal man kende til sin pølsemix. Altså det er jo, ja, det er en vidunderret med det her lækre pølser, der bliver stegt. På en fritag, der er sproget, så har vi... krydrede syrlige søde ketchup, og jeg kommer til at lave det med lidt remor og syltet agurker, alt muligt ordentligt. Ja, det er ikke sådan klassisk, der er det bare rå ristet løg, og så er det pølser, pomfritter og kaj ketchup. Jeg laver det også med bernæs og remoulade og syltet agurker, sådan så der kommer sådan ekstra syr ind i retten. Til sidst så tager vi lige vores pølser. Og pølserne, dem tager vi og skærer i sådan nogle 1 cm tykkelse. Elsker pølser. Så når der er cirka 5-6 minutter tilbage, så åbner vi lige for vores airfryer, og så kommer vi vores pølser i. Så ryster vi det lige en gang, og så lukker vi igen. Så er der bare lækre pølser. Nu skal vi over anret. Vi tager lige en tallerken. Så tager vi vores pølser. Og kommer det hele her i. Sådan. Det er fandeme nemt. Vi tager lige vores dressinger her. Og dem klipper vi lige hul på. Det var måske ikke så smart at klippe dem alle tre på en gang. Vi tager nogle syltede agurker. Og dem kommer vi rundt omkring her. Så tager vi lidt rå løg over det hele. Så lige for at lige sådan ryste den lidt, så det også kommer lidt rå løg ned i bunden. Så tager vi lidt remo. Så tager vi lidt bernæs. Så tager vi lidt kaj ketchup. Lidt mere rå løg. Og til sidst, så kommer vi lidt ristet løg på toppen. Så er der pølsemix.
Med andre ord, jyske pokkeborg. Det her, det er... Faktisk så spiste jeg jo aldrig en pølsemix, da jeg var barn, selvom jeg arbejdede på en grillbar, for jeg ikke spiste svin. Men eftersom jeg lærte det her, så bliver jeg nødt til at spise mere end andre. Fordi, tænk på alle det pølsemix, som jeg har gået glip af. Prøv lige at se det her. Det her smask. Gode pomfritter, gode pølse og god ketchup. Generelt, gode råvarer. Det smager sindssygt godt, det her. Og så alle de her saucer blandet sammen, ikke? Det er så godt. Mm. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, du kan lide, hvad du siger. Opskriften, det skriver jeg under videoen. Og smagen, det skaber du i dit eget køkken airfryer. Det var varmt. Ha' det godt.